manden sang på pletten stå. Når han hører alarmen gå, og så hurtigt som et lyn er han klar til at redde byen. Hjælp mig her og der, brandmand Sam, alt skal godt ske. Brandmand Sam hjælper store og små, Sam han er modig som få. Brandmand Sam. Papirflyveren. Så åbner du papiret igen og folder igen langs med diagonalerne. Fold langs linjerne E til F og G til H for at løfte vingespidserne. Og så er den færdig. Mesterpiloten Norman Price er klar til at erobre luftrummet. Åh, goddag, Dillis. Brandmand Sam, se her. Vi har ikke tid til de der abekattestreger nu, Norman Price. Det er oplysningsdag om brandsikring, og brandmand Sam og jeg skal nå en hel masse ting. Kom ind, brandmajor Steele. Du skal ikke tage dig af Norman. Beklager, Norman. Måske kan du vise mig det en anden gang. Du skal ikke være bekymret, Dillis. Det er bare et rutinetjek for at sikre, at supermarkedet er brandsikret. Det er nemlig det, oplysningsdagen om brandsikring handler om. Brandsikring. Brandmajor Stil, gider du lige at holde trappestigen, mens jeg tjekker brandalarmen? Naturligvis. Meget vigtigt. Sig mig, tjekker du din røgalarm regelmæssigt, Dillis? Åh, ja. Meget regelmæssigt. Sikke en skrækkelig larm. Det er jo testen, Dillis. For at vise, om brandalarmen virker. Du store flammehav, hvad var det? En flammehavmus. Den sidder fast i mit hår. Få den væk. Mor. Norman Price. Det er skrækkeligt. Hjælp, hjælp. Tag det nu roligt, Dillis. Jeg tager den. Det er slet ikke nogen flagermus. Det er et pragteksemplar. Brandmajor Steele, hvor er du sød. Men nej, med pragteksemplar mente jeg... Hvis I to snart er færdige, så lad os tjekke nødudgangen. Nå, udgangen lader til at virke. Brandmajor Steele er overhovedet ikke spor sjov. Der må der være nogen her, der sætter pris på et godt flyveshow. Nå, men alting lader sig at være i orden, Dillis. Men du må ikke opbevare tomme kasser og papiraffald på den måde. Papir og pap kan udgøre en stor brandrisiko. Tak, jeg må sige, at jeg har været en stor hjælp. Det mindste, jeg kan gøre, er at byde på en kop te. Nej, tak, Mrs. Price. Jeg tror, Sam og jeg må se at komme videre. Vi mangler stadigvæk en hel masse besøg. Kom så, Sam. Au! Hvor i alverden kom den fra? Norman Price! Nej, ikke ham igen. Kom her! Hey, jeg troede, det var oplysningsdag om brandsikring. Ikke følg efter Norman Price dag. Men i det mindste kender jeg et sted, hvor jeg ikke støder ind i brandmajors Steele. Der er nemlig ingen, der brandsikrer en brandstation. Det her bliver min hidtil bedste flyver. Mesterpiloten Norman Price er vendt tilbage. Nu skal jeg bare finde nogen, der sætter pris på flyverne. Hak, skær, huk, stik, jeg elsker mad. Hak, skær, huk, stik, det gør mig glad. Hak, skær, huk, stik og svits det af. Og sådan fik vi også noget at spise i dag. Og tusind tak for det. Hvad bringer dig hit i dag, lille Norman Price? Ikke noget. Jeg mener, jeg vil bare vise dig noget. Noget rigtig sejt.
Du kan ikke løbe om hjørner med mig, Norman Price. Jeg ved præcis, hvad du er ude på. Gør du? Ja, jeg ved jo, hvor meget du elsker gulerødder. Hvad? Hold dig væk fra det komfur. Ud af min køn. Ud med dig. Ud. Jamen, det var overhovedet. Jeg kan ikke lide. Nej. Hakske hukstik, jeg elsker mad. Hakske hukstik, det gør mig glad. Hakske hukstik og svits det af. Og sådan fik vi også noget at spise i dag. Crittenton, hvordan går det med middagsmaden i dag? Du brænder den vel ikke på? Jeg har lige sat stuningen til at simre, og den burde være færdig om en times tid. Udmærket. Brændslukning gør en sulten, når du ved det. Hvad sker der dog? Brænd mere stil. Norman Price, kan du så komme tilbage, unge mand? En ganske fin lille flyver. Norman? Hej, Sam. Hvordan går det med dine papirflyvere? Elendigt. Der er ingen her i Pondy Pandy, som kan lide papirflyvere. Åh, nej! Hvad sker der? Hvor er telefonen? Hvor er nummeret? Alarmcentralen. Hvem skal du tale med? Ild! Der er brænd i brændstationens køkken. Sam! Der er ildebrand ude i køkkenet. Brænd i brændstationens køkken. Åh, du milde. Sluk for gasledningen, Elvis. Gasledningen slukket! Elvis Crittenton, der hang en brandslukker lige ved siden af nødudgangen. Undskyld, chef. Jeg gik vist i panik. Men hvad med min stuning? Du har brændt maden på før, Elvis, men aldrig så meget. Brandmands job er at slukke ildebrænde, Crittenton. Ikke at starte dem. Især ikke på oplysningsdagen om brandsikring. Jeg ved ikke, hvordan det gik til. Det kan være, at det her kan give os et fingerpeg. Aha! En papirflyver. Måske kan det fortælle os, hvem synderen er. Åh ja. Det er et brev, og der står et navn på det. Kære brandmajor Steel. Det... Brandmajor Steel! Det var dig? Nej, det var... Det var Norman. Norman Price. Undskyld. Det var ikke med vilje. Jeg prøvede bare at finde nogen, der elskede papirflyver lige så højt, som jeg gør. Jeg forstår. Måske skulle jeg lige tale et ord med knægten sammen og lære ham lidt om god opførsel og den slags. God idé, chef. Stakkels Norman. Det var sikkert bare et uheld. Jeg håber ikke, brandmajor Steel var alt for hård ved ham. Bare rolig, Elvis. Jeg tror, brandmajor Steel og Norman når frem til alle tiders forståelse. Den vigtigste regel med papirflyver er at være forsigtig, når man kaster med dem. Og nu, se et dobbelt loop. Sejt! Det næste trick kaldes en rullning. Wow! Hvordan fik du det til at gøre sådan? Du trækker bare armen tilbage sådan her. Se, hvordan du flyver. Brandmand sang på pletten står, når han hører alarmen går. Og så hurtigt som et lyn er han klar til at redde byen. Hjem og her og der, brand.
brandmænd, som altid får ske. Brandmænd, som hjælper store og små. Som han er modig som få. Brandmænd sammen. Farlig vej. Vi bliver selvfølgelig nødt til at lave nye spor, når vejret bliver bedre. Men indtil da må vi bare prøve at holde folk væk fra de farlige stier. Hør sammen. Hørte du det? Det er en lille fugl. Åh, den lille stakkel. Den er helt viklet ind i ståltråd og ser ud til at være sulten. Vi må hellere tage den med tilbage til redderstationen. Du har ret sammen, og vi må ellers skynde os, før det begynder at regne. Nå, kan du se noget? Regn, regn, regn. Hvordan skal vi nogensinde få den sjældne kongeørn at se, hvis det aldrig bliver solskin igen? Jeg tror ikke, man kan se mange kongeørne her omkring. Selvfølgelig kan man det. Har du ikke set billedet i avisen? Det er op fra bjergene. Men der er da ikke så langt op til bjergene. Og med vinger så store her, kan de flyve herned på ingen tid. Men det er, jeg skal nok finde en, så snart solen skinner igen. Helt klart. Ja! Norman! Norman! Norman Price! Sluk for den tingest! Hvorfor har du sat din alarm til i weekenden? Og hvorfor sover du i dit tøj? Gå i seng igen! Nixon! Mente de, at jeg skal finde en kongeørn? Det er den sejeste fugl i verden. Farvel, mor. Du får ikke mange fugle at se, hvis du fortsætter det spektakel. Goddag, Amandie. Hej, Norman. Hej, hej, mor. Kom så. Hej, hej. Hvor er I på vej hen? Vi skal ud og finde en kongeørn. Deres vinger er... så store! Præcis! Ja, det lyder virkelig meget spændende, men I må være forsigtige. Nogle stier er lukkede, fordi klipperne smuldrer. Så hold øje med skiltene og gør, som der står. Okay. Måske skulle vi tage Radar med sammen. Han er trods alt en redderhund. Okay, Mandy. Det tror jeg, Radar vil elske. Kom så! Stille, Radar. Ellers skræmmer du alle kongeørnene væk, før Norman gør. Dag, Tom. Det ligner jo et helt lille dyrehospital heroppe. Bjergredderne er faktisk ikke kun til for mennesker. Åh, den her lille patient er dog en bedring. Det er vist på tide, at du kommer på vingerne igen, hva'? Jeg mødte lige Mandy og Norman. De er på jagt efter en kongeørn. Det bliver ikke nemt at finde sådan en her i området. Præcis. Men prøv at forklare Norman Price det. Han tror altid, han ved bedst. Åh! Derovre! Det var ikke kongeørne. Du har sikkert skræmt dem alle sammen væk, har du? Vel har jeg ej. Jeg ved, hvad jeg laver. Denne her sti ser lukket ud. Vi må vende om igen. Sludder, Mandy. Prøv at se stien. Den ser da helt fin ud. Prøv at høre Radar. Måske fornemmer han fare. Hold nu op med det der. Det er en hund. En redderhund. Her, Radar. Apport. Se. Radar synes ikke, vi skal gå videre fra skiltet. Hunde kan jo ikke læse, Mandy. Jeg ved, hvad jeg laver. Vi vil kunne se, om stien er usikker. Kom nu, Mandy. Det her er det bedste sted at finde ørne. De kan godt lide at bygge rede på afsides steder. Se! Ja,
Kom så, min ven. Ej, kom nu, lille ven. Hold op med at fjolle rundt. Du skal ud i naturen, hvor du hører til. Smut! Du har vist passet og plejet den lidt for godt, Tom. Smut! Det var pokkers. Nu igen. Den fugl kan virkelig lide at være her, Tom. Bjergredder er jo heller ikke kun for mennesker. Hjælp! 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 Det er håbløst, Mandy. Der er ingen, der kan høre os herude. Hvad med Charlie? Han er alt for langt væk, Mandy. Han kan umuligt høre dig. Hjælp! Hjælp! Radar? Og hvem er det der? Åh, oh, nej! Alarmcentralen, hvad kan jeg hjælpe med? Brandmandssamtak! Norman Price nedsted i bjergene? Det lyder som et job for bjergredderne. Jeg tager helikopteren sammen. Vi ses om lidt. Nu skal du høre godt efter, hvad jeg siger til dig, så jeg kan komme til at hjælpe dig. Hallo, Tom? Jeg kommer til at få brug for 2 sæler hernede. Det er ikke noget problem, Tom. Jeg har altså dem ned til dig med det samme. Okay, Norman. Jeg kommer ned med en sæle til dig. Du skal tage den over hovedet, så at den sidder fast under dine arme. Det er okay, Sam. Jeg holder godt fast. Du kan bare tage radar. Norman! Du er altså nødt til at tage den ordentligt på, Norman. Undskyld, Sam. Jeg troede, jeg vidste, hvad jeg lavede. Men jeg tog fejl. Pyt med det. Nu er jeg hos dig. Hejs os op, Tom. Nå, se nu her, Norman. Dejlig varm kakao til at varme dig på. Vi var heldige, at vi havde Radar med. Han er en meget klog hund. Han prøvede endda at stoppe Norman i at gå forbi skiltet. Undskyld, Sam. Jeg hørte godt, hvad du sagde, men jeg... Så I fandt altså ikke nogen kongeørn? Nej. Jeg tror ikke, der er så mange af dem her omkring. Det er din lille ven, Tom. Ja, min sanden. Wow! Jeg har aldrig set en fugl så tæt på før. Se lige dens vinger. Ej, Radar! Du skræmte den væk! Radar gjorde den fugl en tjeneste, når man staklen skulle tilbage til naturen og ikke blive her som et kæledyr. Radar er virkelig en meget klog hund. Papirflyveren. Så åbner du papiret igen og folder igen langs med diagonalerne. Fold langs linjerne E til F og G til H for at løfte vingespidserne. Og så er den færdig. Mesterpiloten Norman Price er klar til at erobre luftrummet. Åh, goddag, Dillis. Brandmand Sam, se her. Vi har ikke tid til dine abekattestreger nu, Norman Price. Det er oplysningsdag om brandsikring, og Brandmand Sam og jeg skal nå en hel masse ting. Kom ind, Brandmujor Stil. Du skal ikke tage dig, Norman.
Beklager, Norman. Måske kan du vise mig det en anden gang. Du skal ikke være bekymret, Dilis. Det er bare et rutinetjek for at sikre, at supermarkedet er brandsikret. Det er nemlig det, oplysningsdagen om brandsikring handler om. Brandsikring. Brandmajor Stil, gider du lige at holde trappestigen, mens jeg tjekker brandalarmen? Naturligvis. Meget vigtigt. Sig mig, tjekker du din røgalarm regelmæssigt, Dilis? Ja. Meget regelmæssigt. Sig en skrækkelig larm. Det er jo testen, Dilis. For at vise, om brandalarmen virker. Du store flammehav, hvad var det? En flammermus. Den sidder fast i mit hår. Hold den væk. Mor. Norman Price. Det er skrækkeligt. Hjælp, hjælp. Tag det nu roligt, Dilis. Jeg tager den. Det er slet ikke nogen flagermus. Det er et pragteksemplar. Brandmajor Stil, hvor er du sød. Men nej, med pragteksemplar mente jeg... Hvis I to snart er færdige, så lad os tjekke nødudgangen. Nå, udgangen lader til at virke. Brandmajor Stil er overhovedet ikke spor sjov. Der må der være nogen her, der sætter pris på et godt flyveshow. Nå, men alting lader sig at være i orden, Dilis. Men du må ikke opbevare tomme kasser og papiraffald på den måde. Papir og pap kan udgøre en stor brandrisiko. Tak, jeg må sige, at jeg har været en stor hjælp. Det mindste, jeg kan gøre, er at byde på en kop te. Nej, tak, Mrs. Price. Jeg tror, Sam og jeg må se at komme videre. Vi mangler stadigvæk en hel masse besøg. Kom så, Sam. Au! Hvor i alverden kom den fra? Norman Price! Nej, ikke ham igen. Kom her! Jeg troede, det var oplysningsdag om brandsikring. Ikke følge efter Norman Price-dag. Men i det mindste kender jeg et sted, hvor jeg ikke stod ind i brandmajors stil. Der er nemlig ingen, der brandsikrer en brandstation. Her bliver min hidtil bedste flyver. Mesterpiloten Norman Price er vendt tilbage. Nu skal jeg bare finde nogen, der sætter pris på flyverne. Hak, skær, huk, stik, jeg elsker mad. Hak, skær, huk, stik, det gør mig glad. Hak, skær, huk, stik og svits det af. Og sådan fik vi også noget at spise i dag. Og tusind tak for det. Hvad bringer dig hit i dag, lille Norman Price? Ikke noget. Jeg mener, jeg vil bare vise dig noget. Noget rigtig sejt. Du kan ikke løbe om hjørner med mig, Norman Price. Jeg ved præcis, hvad du er ude på. Gør du? Ja, jeg ved jo, hvor meget du elsker gulerødder. Hvad? Hold dig væk fra det komfur. Ud af mit køn. Ud med dig. Jamen, det var overhovedet ikke... Nej, jeg kan ikke lide... Nej... Hak, skær, huk, stik, jeg elsker mad. Hak, skær, huk, stik, det gør mig glad. Hak, skær, huk, stik, og svits det af. Og sådan fik vi også noget at spise i dag. Crittenton, hvordan går det med middagsmaden i dag? Du brænder den vel ikke på? Jeg har lige sat stuningen til at simre, og den burde være færdig om en times tid. Udmærket. Brændslukning gør en sulten, når du ved det. Hvad sker der dog? Brandmajor Stil! Norman Price, kan du så komme tilbage, unge mand? En ganske fin lille flyver. Ah,
Norman. Hej, Sam. Hvordan går det med dine papirflyvere? Elendigt. Der er ingen her i Pondy Pandy, som kan lide papirflyvere. Åh, nej! Hvad sker der? Hvor er telefonen? Hvor er nummeret? Alarmcentral. Hvem skal du tale med? Ild! Ild! Der er brand i brandstationens køkken. Sam! Der er ildebrand ude i køkkenet! Brand i brandstationens køkken! Åh, du milde. Sluk for gasledningen, Elvis. Gasledningen slukket! Elvis Christensen, der hang en brandslukker lige ved siden af nødudgangen. Undskyld, chef. Jeg gik vist i panik. Men hvad med min stuning? Du har brændt maden på før, Elvis, men aldrig så meget. Brandmands job er at slukke ildebrænde, Kritlinton. Ikke at starte dem. Især ikke på oplysningsstand om brandsikring. Jeg ved ikke, hvordan det gik til. Det kan være, at det her kan give os et fingerpeg. Aha! En papirflyver! Måske kan det fortælle os, hvem synderen er. Åh ja, det er et brev, og der står et navn på det. Kære brandmajor Steel. Det... Brandmajor Steel! Det var dig! Nej, det var jeg. Det var Norman. Norman Price. Undskyld. Det var ikke med vilje. Jeg prøvede bare at finde nogen, der elskede papirflyver lige så højt, som jeg gør. Jeg forstår. Måske skulle jeg lige tale et ord med knægten sammen og lære ham lidt om god opførsel og den slags. God idé, chef. Stakkels Norman. Det var sikkert bare et uheld. Jeg håber ikke, at brandmajor Steel var alt for hård ved ham. Bare rolig, Elvis. Jeg tror, brandmajor Steel og Norman når frem til alle tiders forståelse. Den vigtigste regel med papirflyver er at være forsigtig, når man kaster med dem. Og nu, se et dobbelt loop. Sejt! Det næste trick kaldes en rullning. Wow! Hvordan fik du det til at gøre sådan? Du trækker bare armen tilbage sådan her. Se, hvordan du flyver. Pepper, jeg så dig slet ikke. Jeg elsker camping. Det smukke landskab, frisk luft og storslået natur. Jeg var faktisk spejder, da jeg var dreng. Åh, virkelig? Jeg er sikker på, at du så meget flot ud i din uniform. Mine herrer og kvinde, det er der forår, og vi ved jo alle, hvad det betyder. Ikke sandt? Blomster? Nej, Kritlinson. Det betyder campister, skovture og friluftsmennesker. Og dermed øget risiko for brande. Skovbrande, græsbrande, hver type brand kræver særlige metoder og særlige redskaber. Som gummiskovle. Det er en branddasker, Elvis. Den er til at kvæle græsbrænde med. Sig mig, Norman. Har du nogensinde sovet i et rigtigt telt eller lavet mad på et rigtigt lejrbål? Ja, selvfølgelig har jeg det. Masser af gange. Vel har du ej. Du prøvede engang at sove ude i haven, men du kom ind igen, da det blev mørkt. Ej, mor, jeg var kun tre. Norman, jeg spekulerede bare på, om ikke jeg skulle tage dig med på camping en dag. Jo, det vil jeg gerne. Det vil være fantastisk. Okay, hvis du så gerne vil, hvad siger du så til denne weekend? Trevor, det lyder pragtfuldt. At sidde ude under stjernerne kan være så sundt for sjælen. Jeg kan ikke vente. Men jeg... Ja. Jeg elsker den storslåede natur. Vel gør du ej, mor. Er du nu helt sikker på, at du ved, hvad du har med at gøre, Trevor? Jeg skal sige dig, at jeg er en meget rutineret campist, Sam. Jeg ved godt, hvordan man tænder et lejrbål. Jeg har engang været spejder. Undskyld, Trevor. Det var heller ikke for at betvivle dine spejderevner. Jeg mente bare... Norman Price.
Jeg forstår, hvad du mener. Norman, kom her ind og hjælp mig med mine kufferter. Hvorfor skal hunden nu også med? God tur alle sammen. Måske skulle jeg ringe og advare redningsmandskabet. Bare for at være på den sikre side. Camping kan være meget farligt, mor. For det første skal man være på vagt over for vilde katte. Vilde katte? Ja, du behøver naturligvis ikke blive, hvis du ikke har lyst, mor. Du skal ikke høre på Norman. Der er ingen vilde katte på Ponty Panty bjerget. Hvorfor ikke? Hvad med dyr, der er flygtet fra zoologisk have og fundet tilbage til naturen? Vær nu ikke fjollet. Jeg så et program på tv om en blodtørstig løve, der huserede i omegnen i årevis. Om natten kunne man høre den brøle. Måske skulle vi lægge os tæt på bussen. Okay, gør du bare det, hvis du vil. Ellers kan du jo spørge Trevor, om han vil køre dig hjem igen. I mellemtiden vil jeg finde et godt sted at slå lejr. Tænk ikke på mig. Jeg kan sagtens klare mig mod en vild løve. Nå, mand! Vent! En løve! Det er jo bare Norman. Tusind tak, Trevor. Kom nu, mor. Vi skal have samlet branden til bålet. Helt ærligt, Dillis. Der er virkelig ikke noget at være bange for. Den største fare i naturen er mennesker. Den hyppigste årsag til skovbrænde. Skovbrænde? Ja, derfor er jeg meget omhyggelig med at lave lejrbålet. Der var engang nogle campister, der ikke opdagede branden, før flammerne nåede deres telte. Nej, Sam. Ingen problemer for øjeblikket. Nå, men jeg vil bare fortælle dig, at Trevor camperer deroppe i nat med Norman Price. Okay, Sam. Tak for tippet. Jeg skal være på vagt. Sådan der. Nu skulle det være varmt nok til at lave mad på. Nu skal vi bare have en gryde og noget til at putte i. Brand! En skovbrand! Der er ild i træerne! Kom så! Alle mand tilbage til bussen! Nej, Dillis! Denne vej! Hjælp! Ring til brandmand Sam! Der er brand på Ponty Panty bjerget! Brænd på Ponty Panty bjerget Sam! Alvor, Hilder og Tom! Hallo, Tom. Vi er på vej. Der er lige indgået en alarm om brand på Ponty Panty bjerget. Er du sikker, Sam? Okay. Jeg afventer. Jeg kan ikke se noget røg. Hvor så du ilden henne, Dillis? Derovre! Jeg så de klare orange flammer gløde gennem træerne. Nej. Mor, det er solnedgangen. Norman Price, hvis ikke du havde fortalt din mor alle de uhyggelige historier, var det her aldrig sket. Hvis du bliver ved på den her måde, kan vi lige så godt tage hjem med det samme. Undskyld, Trevor. Undskyld, mor. Jeg lover ikke at fortælle flere historier. Nå, vi må hellere ringe og forklare brandvæsenet, at det var falsk alarm. Hvad for noget? Falsk alarm? Afbryd udrykningen, de herrer og kvinde. Falsk alarm, der er ingen brand. Gentag, afbryd udrykning. Det var falsk alarm, Elvis. Vi må hellere vende om. Der er branden. Jeg må ringe og fortælle det til Sam. Hallo? Hej Sam. Jeg har lokaliseret branden. Du må hellere komme herop. Ja, vi er på vej. Du forklarer brandmajor Steele, hvad der er sket. Nej! Mor, Trevor, det brænder alligevel.
Der er skovbrand. Ring til brandmand Sam igen. Nu! Norman Price, hvad var det, jeg sagde om at fortælle uhyggelige historier? Nej, det er altså ikke noget, jeg finder på. Det er sandt. Kom og se. Åh, du godeste. Vi skulle aldrig have forladt bålet uden opsyn. Tom Thomas kalder Sam. Jeg er på vej. Hvor du? Vi er ankommet, Tom. Penny, Elvis, kom med slangerne. Ja! Branden er for langt fra vejen til, at slangerne kan nå, Tom. Vi må bruge rygtanker og branddaskere. Bare roligt, Sam. Jeg har fyldt vandtankene. Jeg kan hjælpe jer fra luften. Jeg elsker de her gummiskovle. Jeg keder det samme. Jeg burde have vidst bedre end at gå fra lejrbålet uden opsyn. Jeg har jo været spejder, ved du. Jeg ved det, Trevor. Men selv spejdere kan jo ære til at have et uheld. Åh, Gud. Er det nu helt sikkert at lade ham kampere herude alene sammen? Ja, Dillis. Mån ikke. Byens nye helt. Åh, og gudskelov, I kom. Derop sammen. Bare rolig, Bronwyn. Alt er under kontrol. Stabiliser Jupiter, Penny. Hurtigt, Sam. Hej så stigen op nu, Sam. Lidt tættere på, Penny. Kom så, Lion. Det er tid at komme ned igen. Hoho, vent lige lidt. Se, hvad jeg har med til dig. Ja, det virker hver gang. Okay, Penny. Hejs mig ned. Åh, tusind tak, Sam. Hold fast, Sam. Sænker stigen nu. Åh, gudskelov for det. Hvilken lettelse. Åh, Sam. Jeg kan ikke takke dig nok. Stakkels Lion var frygtelig bange. Hvis Lion var bange, så ville han nok ikke blive ved med at klatre dig op hele tiden. Stakkels Lion. Han glemmer, hvor højt op der er. Stop! Vent! Gik jeg glip af noget? Jeg vil filme noget spændende med mit nye kamera. Nej, der var vist ikke så meget spænding i dag, Mandy. Jeg skulle bare have Lion ned fra taget. Igen? Det kan måske bruges. Kan du sætte Lion tilbage fra taget for mig? Det tror jeg ikke, Mandy. Men jeg vil filme det. Nej! Stakkels Lion. Farvel, Mandy. Norman! Hvad? Jeg vil bare være med i filmen. Hey, jeg har det. Skal vi ikke lave en rigtig film sammen? Og din bror Sam klatrede op og redde ham, Charlie. Sammen med vores helt, ikke sandt, Lion? Brandmænd er meget modige. Hvad så med fisker? Fisker er også modige. Åh, selvfølgelig er du det. Ja, far! Du er vores helt. Åh, ja. Jeg må vel hellere komme afsted på arbejde og fange os nogle fisk. Hey. Sarah! James! Hey, Sarah! Hey, I to, hør her. Vil I være med i en film? Ring efter fisker, Charlie. Bare rolig. Jeg kommer. Alt er under kontrol. Yep. Hvorfor må jeg ikke være helten? Fordi jeg har hovedrollen i den her film. Det var min idé.
Charlie, er du okay? Hvad? Nej, jeg mener, ja. Jeg skal afsted nu. Hej, Bronwyn. Jeg har en super idé til mit kostyme. Vent hernede. Jeg er straks tilbage. Er det dig, Norman? Jeg er i bad. Undskyld, mor. Tada! Hvad skal det der forestille? Det er mit kostyme. Jeg er en superhelt. Hvor blev gadeforhænget nu af? Norman? Ja, det her er bare perfekt. Sarah kan være i nød, og så kommer jeg og redder hende. Parat og værsgo. Norman, det er mig, der skal sige det der. Det er trods alt mit kamera. Skal det virkelig være dig, der skal gøre alting, Mandy? Okay. Action! Aha! Jeg efterlader dig her, så måderne kan gøre det af med dig. Muhaha! Muhaha! James! Hjælp! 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 Er der ikke nogen, der vil hjælpe? Ha! Frygt ikke, når man mand er her! Til undsætning! Hold ud! Norman, mand! Hjælp! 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 Kom og frels mig! Kom nu, Norman, mand! Vi venter spændt! Hjælp! Kom og hjælp mig! Hjælp! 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 Hjælp mig! Hjælp mig! Bliv hvor du er, Sarah! Fisker Charlie er på vej! Hjælp! Er der ikke nogen, der kan hjælpe mig? Okay, så er jeg klar. Vent lidt! Jeg skal først genstarte kameraet. Se mig! Kommer der nogen og hjælper mig, eller ej? Jeg kommer, Sarah! Jeg kommer! Jeg sidder fast, Sarah. Hjælp! Prøv dig! Norman Mann er på vej! Norman, stop med det pjat! Du er ikke en rigtig superhelt! Jeg lurer tilbage efter Brandmann Sam. Hjælp! Nogen er kommet til skade på stranden. Nogen er kommet til skade på stranden sammen. Det er et job for kystvagten. Du og Penny må tage ned til redningsbåden. Hvad er der sket her, Charlie? Hej Sam. Ikke noget særligt. Jeg ramte bare en sten og røg over bord, ikke? Og min fod sidder fast i hummerfælden. Jeg kan ikke komme op. Sikke noget. Jeg dykker ned og kigger på det. Du var vist haft far på, da du ramte den sten, hva' Charlie? Jeg ved det godt. Jeg prøvede bare på at være en helt. Se lejren, din helt er i tv nu.
Jeg er bare så flov. Ikke så flov, som jeg var i morges, da jeg opdagede, at badeforhænget var væk. Shh, nu kommer det bedste af det hele. Hvad så med Norman, mand? Jeg er også en helt. Norman! Oh, det var tredje gang Sam kom til undsætning i dag. Og det er mit badeforhæng. Norman!